Jeg er helt klart for at finde importører og gå direkte efter det svenske marked. Vi håber, at det går godt. Nu har jeg været med til noget matchmaking herinde, som har fungeret rigtig fint. Der har jeg haft møder med et par stykker, og skal stadig have møde igen her i eftermiddag med et par stykker. Jeg synes, jeg har en rigtig god fornemmelse af det. Jeg synes, det er rigtig spændende, og jeg tror helt klart på, at vi ryger ind på det svenske marked. Vi er jo hurtige, så vi skal i gang med det samme. Helt klart. Max et halvt år.